Post Danmark er en af verdens mest moderne postvirksomheder. Brevene maskinsorteres på Post Danmarks højteknologiske sorteringsmaskiner. Her grundlægges muligheden for, at datascanning kan konvertere og levere alle slags breve som elektronisk post til erhvervslivet. Datascanning modtager hver dag tusinder af breve via Post Danmark. Brevene åbnes og klargøres til scanning. Scanningen af det enkelte brev eller formular styres ved hjælp af stregkoder, som styrer den enkelte kundes unikke scanningsjob. I scanningen tages der billeder af både for- og bagside i én arbejdsgang. De scannede billeder tolkes og overføres til elektroniske data i høj kvalitet. Data, der ikke maskinelt aflæses, bliver kontrolleret og tastet manuelt. Efter endt scanning leveres brevene elektroniske direkte til kundernes elektroniske arbejdsplads. Så er der post.